Det startede hjemme i garagen for over 50 år siden. Ved drejebænken, metalspånene og de præcist udfærdigede tegninger. Der var én mand, og der blev lavet specielt fremstillede metalkomponenter så præcise, at de gnidningsløst kunne indgå i det tandhjul, der fik større maskiner til at løbe rundt. Man havde tillid til Einar Hansen. Med god grund. Hans evne til at udvikle, investere og optimere har ført os derhen, hvor vi står i dag. Hans kompromisløse præcision er det grundstof, vi er gjort af. I dag er vi over 30 dedikerede medarbejdere. En højteknologisk maskinhal har erstattet det gamle værksted. Lyset slukker aldrig. Intet står stille. Døgnet rundt har vi blikket rettet mod den allermindste detalje, fordi andre afhænger af os. Vi er altid en del af noget større. Som underleverandør af komplekse metalkomponenter er vi med der, hvor der tænkes nyt og tænkes smartere. Vores enheder indgår i mange af de løsninger, der skal sikre den grønne omstilling. Bitte små komponenter, men kæmpe store for miljøet. Vi er med der, hvor der skal doseres ned til mindste nanogram for at sikre fjernvarmen, smagen, sundheden, ja, sågar overlevelsen. Der, hvor komforten er i højsædet. Der, hvor der skal styres, trækkes, løftes, klippes og arbejdes tungere end tungt. Vi hjælper vores kunder, så de kan hjælpe os alle sammen, uanset hvor vi står i livet, uanset hvor i verden vi bor. Vi lytter, forstår og udvikler med solid know-how, oprigtig nysgerrighed og løsningsorienteret kreativitet. Derfor er vi den foretrukne samarbejdspartner, når der skal udvikles metalkomponenter til at kunne indgå i højt specialiserede løsninger verden over. Hjulene drejer, motorer kører rundt. Vi er en del af det hele. Man ser det ikke med det blotte øje, men uden vores præcise blik var alt det andet ikke muligt.